They can also, yeah. What the fuck is that? It's just an anal probe. It's a what? Anal probe. That's just the NSA, don't worry. It's like NFC. Do you want to try? Yes, sure. I'm only going down. Yeah. Social But if you have anything you Yes, can nice. Social circle, shall we? the cool thing would of course has been if we had printed out the findings from last time. Hej. I stiller jer bare ved en farve, og så kan I komme ind. Det her det er sådan et spørgsmålsspil. Vi mangler lige en spiller. Ellers er det lige meget. Men det er sådan et spørgsmålsspil, hvor at, der kommer nogle stille og rolige spørgsmål, og så skal man så stemme på hinanden. Og sådan. Det kan vi lige prøve på. Så for at komme ind i spillet, så skal I lige holde den sorte knap inde på bordet, så der kommer sådan en farve frem. Sådan der. Og så kommer der sådan et spørgsmål frem, hvor som så peger på en af spillerne, der så skal stå op. Ja, præcis. Så i det her tilfælde vil det for eksempel være who would win this game. Så gælder det så om, at man skal stemme på hinanden. Og størstedelen, dem der er den største enighed, får så point. Så det er din plads. Må man stille noget på den? Ja, det må du gøre. Ja. Det er lidt ustabilt, men det går lige. Okay, så man skal alle sammen stemme. Yes. Så nu kan I så stemme på hinanden ved at trykke på de her farveknapper. Du har stemt. Ja, og så kan man se, at der kommer sådan en hvid streg op, der viser, at du har stemt. Og når alle så har stemt, så bliver resultaterne vist. Hvad er det, vi skal stemme på? Det, I skal stemme om, det er, hvem tror du kommer til at vinde det her spil? Nå, det tror jeg ikke. Og så kan I så se resultaterne her. Så får størstedelen så point i det her tilfælde. Jeg troede, du ville. Nej, okay, det er faktisk ikke helt. Så er det egentlig, at drengene har stemt på sig selv alle sammen. Men det handler om, at man skal være enige om det. Nå, okay, så man skal være enig. Nå, så det handler... Skal vi være enige? Okay, jeg tror, det handler om at vinde. Ideen er, at I stemmer indbyrdes, men så hvis der sker en uenighed, så kommer der en diskussionsrunde frem, og så skal I overbevise de andre om det. Men i nogle af spørgsmålene, så er der ikke nogen, hvad skal man sige, så er der ikke... Hvis det var sådan, at der var to, der stemmer på og to, der stemmer blå, så ville der være sådan en diskussionsrunde. Ja. Men nu har blå vundet for deres flest. Præcis. Okay. Så trykker grøn ind på en farve, der kommer sådan en besked frem til den næste, der skal stille spørgsmål. Eller der skal stille spørgsmål. I det her tilfælde vil det så være, which player does orange think is the fastest? Nej, hvad tror I, hva'? Men ja, vi skal gætte, hvad hun tror. Ja, så skal I nemlig gætte, hvad orange tror i den her spørgsmål. Så nu er det ikke længere den enighed, der får point, men i stedet dem, der gætter, hvad orange. Men så de andre skal diskutere, så skal jeg bare til stille, eller hvad? Du skal også stemme. Ja, for de skal jo gætte, hvad du stemmer på. Men skal de ikke diskutere det? Hvis der er en uenighed, så skal I diskutere det jo. Okay. Så vi skal starte med at stemme på... Okay, så vi skal starte med at stemme. Ja. Diskussionen kan først ske, når resultaterne kommer frem. Vi skal sørge for at holde knapperne inde. De er ikke så responsive. Hvis der ikke kommer sådan en hvid streg frem, så betyder det, der ikke er... Orange, det tror jeg, Jeg tror, det ikke helt virker. Det er ikke fordi, jeg stemmer orange. Hvad er det for en farve? Hvilken en af knapperne? Det virker ikke. Det gør skal bare holde den lidt inde. Det gør jeg også. Og så går de der bare fuldstændig bananas. Det er sådan, at de står fast, er den ikke det? Og det kan jeg godt mærke. Ja. Hvad med gul? Jeg vil jo ikke stemme på gul. Ja, det kan jeg godt forstå. Jo, det kan du godt. 2 sekunder. Henrik, orange knap er lidt rusten. Kan lige fikse Der er ikke nogen, der kan stemme på mig. Det er Der er ikke jo, nogen, jeg der vil kan ikke stemme stemme på på dig. Ikke at vi vil stemme orange. Nej. Nå, Nej. det er selvfølgelig... Orange kan ikke tro... Okay, der er lige en ting med de her spørgsmål. Nogle gange så hedder spørgsmålet for eksempel, hvem tror orange har den flotteste frisyre? Så kan orange ikke stemme på sig selv. Man skal stemme på en anden spiller. Så i det her tilfælde vil du ikke kunne stemme på orange. Okay. Det er bare sådan en generel regel. Okay. Så, okay. Godt at vide. Okay. Ja. Så det er ikke fordi knapperne ikke virker, det er fordi... Er det cool, det der? Noget respons. Ja, jeg tror, det er cool. Jeg har jo ikke styrt en fejl.
Jeg har jo ikke stemt. Jeg tror, det er altså også bare... Hvad vil du have stemt? Det der var bare Jeg har så da fedt. stemt orange. Jeg vil også stemme orange, men det kunne vi jo så ikke. Men er det så ikke også Hvad? fordi vi er Jo, I enige? har på... Nej. Ja, Nu så får det- dem, der har stemt grøn, Ja. faktisk point. Ja. Altså også der har stemt Fordi grøn, fordi det grøn var får point, fordi grøn gættede, hvad orange stemte på. Ja. Fordi vi skulle i den her runde, det er fordi, der er 2 forskellige slags spørgsmål. Nå, hvis vi så trykker videre, den spiller, der skal trykke videre, trykker lige videre en gang. Så kommer der sådan et spørgsmål her. What's the movie of begge? Er det så farverne, man skal trykke? Ja. Så er det enten rød eller grøn, I stemmer på. Er det flertallet, der vinder så? Der er flertallet igen, ja. Så skal jeg jo ikke sige, hvad jeg mener. Men hvad? Det får jeg ikke lov til. Men så skal jeg bare stemme der, som jeg vil stemme. I de her spørgsmål er Så der skal jeg oftest tænke over, diskussion. hvad hun gerne vil. Nej, det er alle. Det er alle. Det er største enighed ved den. What? Han var den eneste. Gamer. Okay. Det kan du Jeg godt, tror, der det ikke kan spil. ske, men Var det ikke jeg rigtig vil spil? bare se en film. Nej, det var en tutorial. Det er sådan en lille... For at lære Det var folk reglerne at så kende. alt var bare lige meget. vi har gjort en fejl, vi har glemt at tage. Så I kan droppe ind igen. I må bare love mig en ting, det er at læse spørgsmålene op, fordi så kan mikrofonen fange det og så videre. Så. Okay. Jeg kan bare tænke på min... Skal jeg trykke på den her? Du skal bare holde den lidt inde. Hvad er mig det største sko? Det er den sorte knap. Nå ja. Yes, sådan. Husk at læse spørgsmålet op i gang, så folk ikke skal stå og dreje hovederne. Det gjorde han Altså begge også. 7. Nå, okay. Nå, okay, ja. Det bliver du både at kigge. Tror du ikke, det er dig selv? Hvad får du? Ja, Altså vi andre, vi lavede lige sådan en. ud af nu. Nej, jeg bruger 43. Men de der ser bare større ud. Ja, det er præcis. Det ved jeg godt. Men det var det, jeg vidste. Men vi er enige, så bare ærligt. Hvad bruger du? Jeg bruger 42. Nå. Godt nok. Ja. Jeg læste det på engelsk. Ja, jeg kan ikke læse. Who would be the most fitting in an action movie as the hero? Så også ikke. As the hero. Ej, den er svær. Den er underlig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det her. Nej, jeg skal også høre bare et eller andet. Mit liv er en actionfilm. Sådan en skuespilagtig, ja. Yes. Det var mig. Cool. Det var faktisk ret sådan... Det var ikke helt den, jeg trykkede på, men det kan vi også godt sige. Så fik vi point. Nej, Hvis mit liv mig er en og actionfilm, Lilla. så er du en superhero. Vi har flertallet. Helt ubevidst. Hvis vi dig, projekter der er i hvert fald. Ja, vi har stemt på dig, men vi er 2, der har stemt på dig. Så de vinder. Nå. Dem, der er enige, Nå. de vinder. Er det ikke Tak. sagt? Du er en rigtig ven. Du er en rigtig god ven. Nå, men så vil jeg da også sige Spillet mig. tæller pointene op, og så i sidste runde, så bliver pointene vist. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg blinkede en forkert farve, end jeg har valgt. Nå, det var mystisk. Okay. Men Would you det rather kan be være, able to run really fast or fly really slow? Ja, du bliver også nødt til lige at svare. Jamen, det er også det. Nej, men det er jo ikke mig. Det er jo bare flertallet. Men er det ikke, hvad vi skal gætte, hvad du... Nej, det er bare flertallet. os. Så skal vi bare Bare være enige. flertallet. Okay. Sådan. Ja. Det er mega fedt at flyve. Jamen, du møder også nogle begrænsninger på et tidspunkt. Hvis du bliver ved med at løbe, Jeg var også meget i tvivl. så møder du kysten lige pludselig. Hvad så? Så Du løber kan du løbe over på vandet. vandet. Så en hel omgang med... Du kan løbe på vandet, så Det det kan går også hurtigt blive nok. hurtigt til at bare blive sur alligevel. Fint nok. Win-win. Which other player's haircut do you think Orange finds the most interesting? Så hvilken frisyr tror vi, at du synes er mest? Interessant. Ja. Lige bra. Spændende. Så er mange interessante frisyrer. Det ved jeg faktisk ikke. Kan man definere interessant? Interessant? Ja, det er sådan lidt underligt ord. Definere interessant. Er det noget eksamen? Det er det.
Ja. Jeg ved godt, hvad du tror. Nå, er det det? Nej, det var kæreste. Okay, hvem har gjort mest ud af det? Nej, det er også interessant, altså bare... Det er også sgu op. Så skal I diskutere. Jamen, Hvorfor har I stemt? altså Bo han er jo rigtig lidt flot til siden, og så er lige langt til den anden Lille side. sidecut. Og så er det lyst. Det er Jamen, også det var også det, jeg interessant. tænkte. Det er Han interessant. stikker ud, fordi han er blond. Det Ja. var det første, jeg tænkte. Men han er også... Han er ikke blond. Han It er actually looks like a haircut. Nå, det er bare sådan... Han har bare sat det. Jeg ved Det er ikke. han også. Der er 3 forskellige skillinger lige nu. Okay, det er faktisk ret Det er jeg godt til. Du har måske set det før. Ah, men du var ikke Okay, det er faktisk ret interessant. Nej, ja. Tre forskellige Kan vi blive Det kan også godt være det Jeg kan derfor. godt se, altså det er som... Ja. Er det cool? Hvad skete der så, Bastian? Hvad skete der? Så skal man revote. Okay. Ja, men så der er Vi stadig... ser, om jeg får overbevist nogle af de andre. Var det nemt? Hey. Everybody wins. Men det er også, når vi har 20 sekunder, vi kan ikke nå ind omkring dig. Nej, det er ikke. Okay. Who is more likely to go to Hogwarts as a wizard? Jeg ligner mest en wizard. Ja. Okay. Jeg ved ikke lige. Jeg tænker rødt hår. Nå, Der er noget der. Nej, det er ikke rød. jamen der er noget orange, og så er der noget rødt, og så er der noget grønt. Nej, det her det er cool, men de røde vinder jo. Er det cool? Er de der orange? Ja, det er jo. Ja, det er orange. Du skal bare langt nok ind over bordet. Cool? Hvor er du? Jeg er ikke... Jeg er desværre ikke så god. Hvem bliver vores bedste mad? Jeg glæder mig til at diskutere det. Do you want to go up to the item? Do you want to go up to the item? Hey! Fedt. Jeg stemte også på mig. Sådan. Ej, konsekvent kan jeg ikke skille orange og gul. Der er 2 orange og en rød. Du skal bare langt nok ind over bordet, så kan du godt se, at det er orange. Lysindfældet, der er... Det ser cool ud herfra. Ja, det er Du skal bare sammenligne med den der, jo. Det er orange, jo. Hun er orange. fint nok. Er det mig? Ja. Så hvilken spiller synes jeg er gul? Det er den fleste interesser med. Ja. Kender jeg dig? Men det er jo Okay, det var I to enige om. det er igen, når man kender hinanden. Den vil ikke. Jeg prøver. Seriously? I var lidt for enige om det. Ja. Okay, what's the green nose? Drinking game. Ja, den er Skal man play it safe? Ja, jeg skulle også sige. Come on! You can do Og jeg har svaret, fordi så skal jeg jo bare svare noget helt andet, end hvad jeg tror, I vil svare. Nej, fordi så er det stadig flertallet, der... Ja, det er rigtigt. Er det det? Det er mere på flertallet. Min knap virker ikke længere. Får det fikset, Henrik? Den blinker ikke. Hvad vil du gerne stemme på? Grøn. Grøn. Det er fordi, det handler om grøn. Altså grøn kan ikke stemme på grøn. Ja, du kan ikke stemme på Men grøn. jeg er jo ikke grøn. Nej, men det er et spørgsmål. stemme på grøn. Så du kan ikke få grøn. Grøn kan ikke til sig selv. Nå, okay, det er fordi, jeg er bare dum. Det er fordi, vi mangler noget, der fortæller folk, at de hvad de kan stemme. Nej, jeg ved det godt, jeg har tænkt forkert. Would you rather have a terrible audition on American Idol or get a ridiculously easy question wrong in a quiz show? Det var langt. Okay, så enten dårlig amerikansk. Kan man ændre sit svar? Kan man godt det? Så længe alle ikke har stemt. Men hvordan Hvordan ved man, gør- at den har Nå, registreret okay. det? Det kan du kigge på LED'erne. Den, som du har stemt på, det blinker.
Aha. Okay, så skulle jeg have beholdt det. Jeg vil faktisk hellere have en virkelig dårlig audition, fordi det kan man også gå hen og blive sådan lidt kendt på. Ja, det var også bare sådan, man kan jo bare spille sådan, jeg skulle bare lige, jeg skulle bare lige prøve. Det var bare Bare ikke American Idol. Men sådan lidt... Jeg vil hellere, jeg svarer også fordi jeg ikke kan finde ud af noget. Jeg har ikke noget talent. Ja, men jeg vil hellere sådan, jeg var en snegl, eller sådan. Vil du hellere det? Og så kommer du på YouTube, og så griner resten af verden af dig. Det er da bedre end at stå på en scene og så føle sig totalt til Så er på en scene. Man er jo helt Du står inde nøgen. i rummet med 3 mennesker. Man kan altid sige, at det var bare Og tænk, sjovt. hvis ikke Ja, det var bare sådan. Men det er bare sådan, Så er hvem med den der, vi lige ryger ud i første runde. jeg siger det sådan. Ja. Gør du det? Alle siger bare det samme. Mega god diskussion. Det gør vi nemlig. Damn. Det er mig, der skal gøre noget med. Who has the prettiest eyes? Ja, det tit kigger i øjenmål. Okay, lidt. Okay, så kigger vi alle Ja, det kommer virkelig kigge i hans øjne. Der er meget Det er også lys. noget, der rimelig kan blive rimelig hurtigt gøst. Ja, jeg stemmer. Så jeg stemmer Okay, helt bare 2 jeg ikke på afviger. drenge. Jeg siger det bare. Jeg afviger. Du afviger. Jeg stemmer Jeg er det aldrig mest på drenge. brune øje. Ja, okay. Damn. Ej, det Du synes kan jeg godt er stemme på dig svært. selv. Altså, den er svær. Jeg synes også bare, at I alle sammen har en. Okay, du er lidt... Nej, vi har faktisk alle sammen ens øjenpiller lige nu. Det er meget forvirrende. Jeg kan ikke, Ja, ens øjne. jeg kan ikke finde forskel på jer to. Vi har alle sammen sådan super flot shiny også. Nå. For det her lille. Det ved jeg ikke. Det var for mig selv. Hey! Blå Victoria. Det er godt. Og det er virkelig træls. Ej, den er rigtig virkelig kender svær. hinanden. Kender I ikke? Nej, I kender ikke hinanden. Jo, Ej, meget pænt. Jeg vil ikke kunne sige, hvad... ikke musik. Vi ser hinanden. Det lyder dirty. Vi kender ikke hinanden, men vi ser hinanden. Ja, altså. Futter og rusling. Jeg kan godt lide alle drengene, I har bare. Ja, Jeg bliver nødt til at blive taget en beslutning. man går hurtigt ud nu 3, tror jeg. Jeg aner intet. Det var sådan lidt. Sådan. Jeg var ikke sikker på. Nej. Præcis. Ja, lige måde god weekend, ikke? Jamen, Og jeg god, hører virkelig meget, men jeg hører følelse rigtig af- meget sådan noget Jay-Z og Kanye og sådan noget. Justin Timberlake. Ja, okay, jeg kan faktisk lide det. Jeg kan godt lide Jeg sagde også mod. Jeg kan rigtig godt lide Justin Timberlake. Nå, men altså, det er heller ikke flere noget imod ham. Det er bare ikke det, jeg hører. Nej. totalt i 11 timer. Transport. Undskyld. Vil du hellere leve resten af dit liv blind eller døv? Satan da. Det var satme ikke svært. Ej, den synes jeg er svær. Den anden hvis stump var der. Så ville du i hvert fald ikke vælge den. Så vil jeg være død. Ja, okay. Ja, det er jo leve... Jeg er musiker. Jeg gider da ikke at... Ja, okay. Sådan der. Det er Og det med, at man ikke kan høre sig selv tale og sådan noget. Sige en masse lyde. Nej, jeg kan lave håndtegn. Ja, det magter jeg ikke. Det gider jeg ikke. også, altså, Jeg er dårlig nok til at argumentere i forvejen. Jeg magter ikke at få håndtegn Hvad med hele. spiller du? Who would Blue rather bring to a... Står der. Blue Ride Bring to the Set Island. Og så er det vel en af jer. Ja. Det er ikke så svært, vel? Jeg vælger mig selv. Nej. Hvad så, Frederik? Det er satme sjovt, det her. Ej, det ved jeg det ikke. Er der nogen af jer, der har nogle spider skills? Ja, man. Ja. Spider skills. Ja, men jeg har fandme svaret mange... Det gælder om Man at kan vel få også bare samme vokse enighed. med opgaven. Det er farverne Ej, på det ved jeg holdene, ikke. ja. Så gælder om, så kommer, når alle har svaret, nu mangler hun lige at svare, så kommer de svarer farver op, men har svaret eller så gælder det om at have den samme farve som de andre. Den er flest af det. Ja, det er varmt for det her. Du skal også gætte, hvem den helst vil silver, ikke? Jeg begynder at blive svært. Ja, tak. Jeg ser bare mega survival ud. Bare bedste venner allerede. Så jeg har været inviteret og alt muligt. Vil du hellere fortryde noget, du har gjort, eller fortryde noget, du ikke har gjort?
Vil du fortryde? Vil du helst, at du fortryder noget, du har gjort, eller fortryder noget, du ikke har gjort? Noget, jeg skulle fortryde noget. At du ikke kyssede den der fyr, at du ikke sagde stop med at slå ham der. Du kommer ikke ud og rejse, eller... Ja, sådan noget der. Du kommer ud af døren, eller hvad siger du? Kom ud af døren. Nå. Kom ud af døren. Obviously. Hvad hvis det er da bare at gøre noget? Så har man forstået det bagefter, så er det god med. Det kommer an på, hvad det er. Ja, det kommer an, fordi hvis det er sådan noget once in a lifetime, så kan du selvfølgelig ikke gå tilbage. Bare. Hvis du kommer til at køre en mand ned, Ja. så hellere fortryde det, end at fortryde, at du ikke har gjort det. Okay, ja. Men I er politiker, så... Også bare virkelig. Sådan. Jeg tror bare... Men jeg tænkte også sådan... Ja, men I har godt nok også bare ret. Det er jeg ked af. Det Jeg har lidt på fornemmelsen. Ej, nu skal vi ikke... Var det forfærdeligt, det her, hvor... Ej, det skal stoppe. Det skal stoppe lige nu. Hallo? Ej, det kan ikke fortsætte længere. Men I kender hende ikke, ikke? Jo. Han sagde, det var pæne øjne. Det er forfærdeligt. Ja, det er nok det, ja. Så er bare lyst til at kramme personen. Så har man lyst til at kramme. Hvem har det fækeste navn? Okay, hvad hedder folk? jeg hedder Anders. Jeg hedder Maria. Sejr. Mads. Jeg ved Ja, den er... Ja. Jeg kommer til at tænke på, på kaffekande fra Brøndby Morgens Sue. Den har jeg ikke hørt før. Den har du meget. Ej, men... Hvad... Du skal bare ikke. Hvorfor bliver den sort? Det bliver den sort. Vil du helst kunne vide alting i hele universet, eller ikke? Den er faktisk... Er der nogen af jer, der har set Indiana Jones? Og den er med kraniet? Desværre, ja. Ja. Man kan også lidt selv til at vide, at men er nok, er det bare, at man så slet ikke ved? Nej, det er bare, at du ikke kan vide det. Du har det normale. Okay. Det er mig, der skal gøre noget. Vil du hellere have en personlig chauffør eller en personlig kok? obviously. Altså, jeg bor lige herovre. Jeg ved ikke, at lave mad. Altså, jeg laver meget god mad selv. Hvad betyder det? Det betyder, at du har vundet. Nej. Er det flest point, der vinder? Vi tabte. Ja. Very nice. Jeg synes, det gik så godt. Ja, vi synes She had like one point. Må jeg tage af og stille nogle spørgsmål? Er der nogen, der er oppe på at tage en... Kom, Bo! Ja. Lad os prøve. Ja. Gør jeg bare. Det er bare ved en farve. Må man godt blive ved? Så kommer der en ny runde af... Ja, det bliver bare ved, hvis du har lyst. Der er også plads herovre. Så kan du eventuelt hjælpe med lige at sætte ind i reglerne. Er det taber, der giver en omgang, eller hvad? Er det koldt? Nej. Er du social? I holder bare den sorte knap inde, så hun er meget social. Kom ind. Joine. Ja, for at joine. Yes. Skal du være med, Holm? Nej, der mangler en derovre. Hvem vil være den bedste pirat? Det er bare den sorte knap, du skal du ikke være med, Holm? Den er lidt... Ja, så skal man stemme på. Alle knapperne er sådan spørgsmål, der går igen? Nej, det er en helt ny runde, så... Hvem vil være den bedste pirat? Og så stemmer vi på det. Så stemmer I på hinanden. Og så dem, der har sådan flest, hvor vi har det samme. Det ved jeg. Bare husk lige at komme ind i spil. Ja. Sådan der. Hvad? Hvorfor virker min ikke? Du skal lige holde den inde. Det er den sorte inde. Nej. Eller hvad? Nej, nu er jeg ikke mere, noget. Nej, du skal holde den sorte inde nu. Det betyder, at alle, der er flest, der mindst, det er William, der er den bedste pirat. Godt nok. Ja, det vil jeg også se. Johannes, så trykker du på den sorte knap. Ja. Men dine ting ligger lige hold den inde. Nej, du skal aldrig trykke der. Okay. Du skal holde den sorte knap igen. Den sorte knap bruger man til sådan hoppe ind og ud af spillet. Okay. Er jeg med nu så? Så bare tryk på en. Så skal du bare trykke på en farve, ja. Sådan der. Prøv lige at den skal lige holdes inde. Den er sådan lidt... Hvem deler
Du er en hobby med. Purple. Er det mig? Ja. Ja. Kan vi... Der kan vi godt se, om der er i gruppe sammen. Og hvad sidder... Så trykker du bare på en farve. Det har jeg gjort, ja. Nej, det holder den inde. En farve inde. Bare en. Hvorfor? Er I i gruppe sammen? Ja, også de 2 gange. Og hvad så? Hvem... så er det mig igen, eller hvad? Ja. Hvem vil være den bedste overlever? På en dag. Nej, jeg stemmer forkert. Skal jeg så også stemme, eller hvad? Hvem har mest kropsbehov egentlig? Hvad? Johannes, du stemmer på dig selv, hvad? Ja, det. Det gør vi lige. Ja, altså. Seriøst, jeg er sådan Det er sådan et spil, som Melodi de gør med. Er det mig? Okay, så skal snakke og stemme. Det ser meget mærkeligt ud. I like it. Ja. Du må altså bare hoppe ind. Hvad går ud på? Hvad så? Skal du læse det højt? Vil du hellere gense en drøm, eller genopleve en drøm, uden at huske det? Er det drukket helt miljø? Ja, jeg ved det. Altså, vil du helst se en film af en drøm, du har haft, eller vil du genopleve drømmen? Eller prøve at have drømmen uden at huske det? Og det skal jeg svare på Frederiks vegne, eller hvad? Nej, det er bare dig selv. Og så gælder det om at have den. Altså, lige meget. Vil du helst bare sidde og se på en af dine drømme, eller vil du opleve den igen? Oplever den igen. Hvad skal jeg så trykke på? Det er så den bare. Men uden at kunne huske den. Men uden at kunne huske den. Du oplever den igen, kan du ikke huske den. Skal vi diskutere det? Nej. Hvorfor? Meget hurtigt. Ja. Minus 12 sekunder. Hvis du ikke kan huske det, så er det jo bare en mistet dag. Ja. Altså, nej, men også bare... Så betyder det, at det er en god dag. Det er bare en dag. Det er jo bare en god dag, men det er normalt en bytur. Vil du ikke hellere sidde og bare se, hvad du Ja, så er det skulle tilbage og nyde det. Du kan ikke huske det. Så kan man så godt sidde og se Animal Planet, eller sådan noget, og sige, jeg har været rundt i hele verden. Hvorfor vil vi gerne genopleve den uden at se? Fordi du har den fedeste dag. Bare lige en dag. Du vågner op, og så tænker man bare, yes, hvor var det en fed dag, hvad lavede jeg? Jeg ved det ikke, jeg ved bare, det var helt super. Jeg ved bare, det var en fed dag. Ja. Så kan man huske. Du har sovet? Nej, men det... Nå, vi må vi overbevise. Så skal vi nemlig stemme igen og se, om vi har overtalt hinanden. Jamen... Jeg ved ikke, om jeg trykker det samme. Man kan godt lave det om. Sådan! Nej! Jeg trykker Ja, men det vandt stadigvæk. Nå, så er det dig, Johannes, til dig. Hvem har det længste arme? Præstation. Du siger jo, at der er en sammenhæng mellem, hvor langt arme. Ja, man siger med mænd med lange arme. Hvem vil være den bedste træner? Bjørnetræner. Bjørne. Jeg tænkte, det kunne være hvad? Pokémon-træner. Bjørnetræner. Hvem ligner en bjørnetræner? Ja, jeg ved det. Stor uenighed. Det bliver hårdt, det er bare sådan et match. Jeg har faktisk en bjørn derhjemme. Hvad står der så? Hvem vil du have som superhero-hjælper? Hvis du var superhelt, hvem skulle være din hjælper? Hvem skulle være din hjælper? Af os. Af os. Nej, hvem vil Frederik? Nej, hvem vil grøn? Nej, grøn. Hvem vil grøn helst også? Det er Green Lantern. Og så skal vi ikke, grøn, du kan ikke sætte på dig selv eller andet. I kender jo hinanden. Jeg kan ikke bruge papirerne selv. De er i gruppe sammen. William, du vil... Nej, men det er jo stadig svært, den her. Ja, det er den. Du vil have ham her. Ja, jeg tror sgu, jeg er ude i en... Ja. Okay, nu tager vi en gætter. Sådan. Det er Johannes, der er sidekick. Jeg er sidekick. Det er sgu da Batman og Robin her. Det er dig. Batman. Nej, ikke sort. Nej, det er ikke sort. Hvad vil du helst være en world leader? Eller vælge, hvem der skal lede verden. Ja, selvfølgelig. Men jeg ved godt, hvad det er. Ja, det ved jeg nemlig godt. Men fuck, jeg skulle. Nej, skal du for det der? Hvorfor? Hvad du spiller op?
Jeg vil ikke vælge en, der skulle lede verden. Jeg ved det også godt. Ja, men det er jo ikke bare dig. Det er jo ikke dig, det er jo generelt. Det er jo, lige nu det var om at gætte, hvad man tror de andre. Men der er jo bare 4 selviske her i gruppen. Ja. Og så er der 2 normale. Okay. Så, hvem vil du helst være faret vild i Amazonas med? Mig? Ja, dig. Man kan ikke stemme blankt, eller? Jeg kan ikke stemme på mig selv. De kalder mig Don Lee. Ja, det vil du virkelig gerne. Ja. Ej, det ved jeg godt, Jeg har stemt. Jeg ændrer det lige. Den vil du sgu ikke. Du skal holde den inde. Så må jeg stemme noget. Så må du bare stemme Jeg er med. Så skal du bare stemme med. Men du kan ikke stemme på blå, William. Jo, det kan han godt. Jeg kan bare ikke selv. Nej, jeg tror ikke, de andre vi også kan. Nå, den... Men William? Men du ikke spejder? Jo. Ja? Jo, men jeg tænkte jo alt på selvlysende. Jeg vil helst. Nå, jamen så fik jeg den rigtigt. Gør det ikke? Nej, men det er stadigvæk dem, der har flest. Ja. Selvom det er mig, der sagde det sådan. Ja. Anders, det er dig, der styrer showet her. Ja, det. Ja. Hvem vil være den bedste radiovært? Det vil ikke være Hvem vil det? Ja. Anders og Frederik er udelukket. Det er kakker. Ej, vi er 2 mod. Det er godt nok helt håbløst. Jamen, det er et spørgsmål. Jeg ved, at Johannes hører rigtig god musik. Men det er sgu da... Ja, vi skal bare lige forklare, at der er et spørgsmål. Der er en mand her med god stil og god musik. Hvad har du stemt på? Du har stemt på rød. Jeg har stemt på Anders. Men det er kun det. Anders han hører vildt. Hvorfor siger du? Jeg har stemt på mig selv. Jeg har stemt på William. Fordi du ikke stemme på dig selv. Du må godt stemme på dig selv. Men det må man gerne. Nej. Det må godt være uenige om, hvem var den bedste radiovært, for vi skal til at stemme igen. Så jeg siger stadigvæk Johannes. Nå, men så stemmer jeg også på Johannes. Det skal jeg hele tiden. Sådan. Anders! Jeg var enig, jeg mente, det var en fejl. Det var en fejl. Og det er mig, der skal. Vil du hellere møde en person fra fortiden eller fremtiden? Ej, det var den svær. Ja. Du må ikke trykke noget. Nu virker en af knapperne heller ikke. Det var min også. Det var med. Du har lige fået printet i printbord her, Anders. Kan du ikke lave det? Jeg var godt lige lave printbord her. Så må du stemme noget andet, jo. Jeg var jo enig med jer, ikke? Hvem har prøvet den samme sport som dig? Ja. Skal man nævne en sport, så er der andre? Det ved jeg Man ikke. kan jo sige, at alle har vi gået til fodbold som knægt eller et eller andet. Ej, nej, det er jo... Nej. Nej. Det har alle ikke. Har du gået til klatring? Det har du sikkert. Som knægt. Hvem har... Hej begge svar. Der er kun 10 lodder tilbage, så skynd jer op. Nej, vores lodder. Ja, det er Så trækker vi lod for den famøse andeøl. Og i dagens anledning til begge svar fuldstændig. Så skal vi jo diskutere det. Det kander på højkant. Det kunne være... Du har sikkert gået til klatring. Jamen, jeg tænker også, at han tager klatring. Nej, Jeg tror ikke, Anders er gået til klatring. Hvad snakker jeg om? Han Jeg taler er så også høj. Jeg er sådan noget, hvor målet er så meget tæt på, og så kan vi bare tage en øl bagefter. Ja. Ej, der er jo... Vi skal også... Jamen, Skal mig William også? Ja. William, han er jo sådan lidt en... Altså, det er dig selv, du har stemt på det. Ja, det er også, han er lidt frilufts. Jamen, det er så en friluftsmennesker. Ja, Ude at fiske og sådan noget. jeg tænker, Fiske kan man også han kalde er lidt sport. samme kobling som jeg. At de fisker, og de... Ja, og fisker også. Jeg har også fisket. Det er derfor, og vi har spillet snooker. Snooker og fodbold. Vi spiller alle sammen snooker, gør ikke? Nej, ikke mere. Men jeg har også... Jeg har stadig... Windsurfer også. Men det ved jeg ikke om det... Nej, det er det der fiske, der er det bedste. Jeg snakker om det. Jeg tror, jeg gætter igen. Nå, du har allerede stemt, Anders. Ja. Hvad går det ud med? Det er den samme. Bare Nu skal vi bare genstemme. revote.
Jamen det var godt. Det hopper jeg over. Nej, jeg overvejede lilla, det gjorde jeg. Jamen, jeg hopper over. Hvem vil du hellere slås? En ninja-størrelse and eller 100 andestørrelse ninjaer? Au. Det må vist være en rød. Så har du kun en. Men hvad er ninja-størrelse, tænker jeg? Ja, det er en mandens højde, altså. Mandens højde, ja. Okay. Hvorfor lavede vi ikke sådan noget til vores? Ja. Ja, det er meget fedt, det her. Andestørrelse ninja, det er fandme meget mange. Okay, hvem vil Lilla have i sit popband? Nu har du det med popband, så. Det er sådan en moderne udgave af Twister blandet med et eller andet. Ja. Jamen, fordi vi passer sammen. Ja. Altså, nu er det godt nok lige. Vi skulle have mig med. Frederik, du Spiller du musik, eller synger, eller? Nej, men altså, det er jo ikke det, det handler om i det er jo ikke pop, det du laver. Jo, det er jo mere rap. Det er jo rapperi. Altså, det er rap. I skal diskutere, hvorfor jeg skal have jer to. Eller Willy. Vi har været perfekt frontman. Du har selvfølgelig... Nej, Frederik. Han har håret. Nej, det har vi ikke også. Jamen, der var tåret. Prøv at se forsangeren her. Nej, det er rigtigt. Det var mere rock. Nå. Jamen... Champion. Hvem er mest sandsynlig at være i et fashion show? Jeg ved ikke, hvem jeg er. Nej. Ja. Jeg kan det der. Jeg kan det bare. Hvem vil Blå helst have som wingman? Wingman? Eller klarer du det selv? Det er jo det. Man kan godt bare tage sig selv. Nej. Det kan man i princippet godt, kan man ikke? Nej. Nej, vent lidt. Restaurant. Nej. Ja, det er. Det er godt, at du stemmer på dig selv. Selvfølgelig, altså. Du har også læst. Jeg tænker, det er jer, der skal diskutere, fordi... Nej, I skal jo argumentere for. Ja, jo. Altså, jamen, altså... Det vil jeg bare. Ja. Det Anders han er en god wing. Hvorfor siger du det selv? Jamen, fordi jeg har været wingman for Willy også. Okay. Jamen, Jamen, det kunne jeg se. Ja, okay, igen. Det er her, der taler om sådan modkendt mand, ikke også med... Lidt mere med stil, er ikke maskiningeniør, hvilket også godt. Som wingman? Willy, han er den bedste wingman. Ja, Willy, han er den eneste player i byen. Det er det. Og William, han er så... Jamen, han er bare... Op på beatet. Op på beatet. Jeg har ikke overtaget mig. Men scorer William ikke bare selv damer? Jo, det er også... Det skal heller være... Jo, det er jo også wingman for dig. Så det er jo ikke... Nej, du skal sgu en mand. Skal det? Nej. Ej, det var gode diskussioner der. Ja. Nej. Det er mit valg. Nej. Det var pinligt. Ej, så stemmer du på dig selv. Jeg vil klare det så godt, jo. Jamen, det vil du. Du bliver selv overtalt. Ja, præcis. Hvem er mest sandsynlig at gå skinny skydiving, altså skydive nøgen? Hvad? Det var lidt koldt, skulle jeg tænke. Men skydiver er ikke en dreng. Ej, det gør man ikke. Really? Hvad, Frederik, er det noget med, at du godt vil springe nøgen ud fra en faldskærm sammen med Willy? Det ved jeg ikke. Hvad det er jo sådan, du stemte. Hvad står der? Hvad vil du helst... Hvad vil du helst vide, når nogen lyver, eller altid selv komme afsted med at lyve? Hvad står der? Vil du helst vide, når nogen lyver, eller selv kunne slippe afsted med at lyve? Johannes, den spurgte.
Johannes, den spurgte, hvem der var most likely to skinny skydive i gruppen her. Del førsteplads. Hvem jeg tror? Hvem vil helst finde på at gøre det? Ja. Det var det spørgsmål, okay. Og var det ikke taleren? Du gør det. Arvind, du ligger også i bunden. Jeg ligger sgu bunden sammen. Det vinder hans sikkel herovre. Men jeg stiller egentlig jer til at stille nogle spørgsmål. Jeg har en, der vil også. Ja, så smutter du. Så smart. Andreas, Og hvad sker der, for du aldrig kom her faktisk? Er du sur over? Ja. Det var faktisk ikke en særlig god fest. Jeg tænkte, du svarede ikke. Tak for spillet. Havde vi bare. Hvad havde du? Dobbelttælling? Jeg skrev sådan, at det var blevet sent, om jeg stadigvæk var klar. Skal vi få den? Du svarede ikke at se enten var den. Men det er bare så, I lige er klar over det. Det er bare så, I lige er klar over det. Dem, der ikke lige noget, kigger bare på, så hopper I på, når der er i gang med. Ja, når der er nogen, der ikke når der er plads, ja. Men det her, det er Social Circle. Det er et spørgsmålsbaseret spil. Det er ikke bange for det. Så det går ud på, det er, at der kommer et spørgsmål frem, og så skal man så stemme på det. Jo, det er vi, men vi skal lige have til at komme ind i spillet først, og det gør jeg ved at holde den sorte knap inde, indtil der kommer en farve frem. Sådan der, ja. Så kommer der et spørgsmål frem, for eksempel, who will win this game? Den peger en bestemt retning, og det er så den spiller, der også læser det op. Så nu stemmer I så på hinanden, og I kan se de her farvede knapper. Dem holder I inde, indtil der kommer sådan en hvid streg fra. Den viser så, at I har stemt. Sådan. Så kan der så komme en diskussionsrunde, hvor I så skal argumentere for, hvorfor I har stemt på rød. Og så skal I overbevise de andre om, at de skal da stemme på rød. Og det har I så 20 sekunder til, kan man sige. Også på, du skal styre nu. Det er, I skal overbevise de andre, der har stemt andre farver om det. Hvad er klogt? Nu er så grøns tur. Men det er det så bare en tutorial, så det er bare lige for at lære jer spillet at kende. Andreas, han ved bare alt, og han kan tankelæse derudover. Og derudover så kender han julemanden, som han altid kan ringe til, men det behøver han aldrig at gøre. Ja, det er derfor, jeg vil. Ja. Så skal I så stemme om, og så se, om der er nogen, der er blevet overbevist. Ja, det er ikke. Og der kan I så se, at det bliver stadig rimelig fedt. Argumentation. Ja. Den måde pointene bliver givet ud på, det er så, at normalt så er det... det er fordi, vi tager den på engelsk normalt. Så den største enhed er også dem, der får point. Så i det her tilfælde er der så ikke nogen, der får point, for der var ikke nogen største enhed. Der var sådan 3 på den ene og 3 på den anden. Men hvis der var 4 på den ene, så ville de så få point. Yes. En af spillerne, den næste, der så skal læse op, er så også den, der trykker lige på en farve, sådan så går videre til næste spørgsmål. Så det bliver så grønt her. Hvis du kan trykke på en farve, så kommer vi. Sådan der. Which player does green think is the fastest? Her kan I så ikke stemme grøn, fordi grøn er sådan en del af spørgsmålet. Og der skal I så gætte, hvad grøn tror, og hvad grøn har stemt. Så nu får alle dem, der har stemt gul, så point. Og så skal vi lige have lov til at trykke på en farve. Ja, det er i hvert fald... Vi skal lige, hvis du kan trykke på en af farverne, så kommer du videre til næste spørgsmål. Det sidste type spørgsmål er så... Would you rather watch a movie or play a game? Der stemmer I så enten grøn eller rød. Og så er det så igen den største enhed, der vinder. Så skal vi diskutere, hvor det er bedst at se en film. Ja. Jeg tror bare, vi skulle tage det som den anden, vi tager. Eller ham, der læste op, Vi vil vælge, hvad vi selv vil. Vi skal argumentere for, hvorfor det er bedre som film. Jeg tror bare, vi skal vælge ham, der læste op. Det kræver ikke lige så meget. Og så argumenterer vi for, hvorfor det er bedre at lave mig en karakter. Det er meget hyggeligt. Han er bedre socialt. Det er altså, bare lige se det her. Det er et spil. Det er meget bedre end det film. Altså, I kan ligesom mærke det. Altså. Kom an på, hvor humør man er. Ja, det er også. Jamen det er jo kun, hvis man sidder virkelig ked af det. Så skal vi tage det igen.
Ja. Du vil ikke overvise. Fik jeg point på den, eller? Så kan I så se resultatet og se, hvem der har fået flest point. Det her var sådan en indledende runde. Det er en rigtig runde, den har cirka 10-15 spørgsmål, så vi kommer igennem. Så skal vi starte sådan en op? Ja. Så skal jeg lige have orange til at trykke på en farve. Så får vi den der, og så skal jeg bare have til at trykke den sorte knap ind igen. Det mangler lige kugle her. Den sorte. Jeg skal lige holde den inde en gang. Den er lidt langsom. Sådan. Lækkert. Jeg læser op. Who likes cars the most? Nemme spørgsmål at svare på, når man ikke kender. Jeg synes bare, du ved så meget om biler hele tiden. Men det er jo måske bare generelt teknologi og sådan noget. Men hver gang der har været noget, så har du snakket om, at jeg kunne være med på en snak omkring biler. Ja. Det er måske fordi, jeg ikke ved sådan om biler heller. Jeg tænkte bare, du er rimelig skarp på dem. Jeg kan godt tyde, at jeg er god til at spotte dem, når jeg er med, så enig. Så jeg er egentlig ikke så meget tvivl af. Du er ikke så god til det. Hvem er det? Ja. Det der handler ikke om, hvem der var bedst til at vide om biler, men hvem der bedst kunne lide biler. Og hvis der er nogen, der virkelig kan lide biler, så er det Andreas. Han kan lide dem så meget, at han kører rundt i en skotøjsæske, der næsten skraber hen ad jorden, og hvor man sådan lige skal holde fast i døren, for at den kører ordentligt. Men han elsker den. Han elsker simpelthen bare den bil. Det er det bedste i verden. Det er det en af de mest dejlige biler. Men er det så kun den bil? Eller det er alle biler? Altså det er kun den bil. Altså man bruger gerne et par timer på at kigge på bilfasen om dagen. Gerne. Startede du eller ej? Men det argument, det slår alt. Jeg har fået opmærksomhed. Win. Nå. Hvem har mest tøj? Ikke nødvendigvis på, men hvem har mest tøj? Så skal du trykke på en knap. Er det mig? Rød trykker. Fra et eller andet? Ja. Sandsynligvis et eller andet med den sådan. Jeg tror, at det bliver Vampire og Vampire Hunter. Måske noget søndag. Det er fandme svært. Ja, det er det. Det kan ske mene. Du skal også have en lille. Ja, jeg skal trykke på den. Svært. Jeg tænker bare at leve evigt med superkræfter og alt det skidt der. Det er meget skægt. De scorer umiddelbart ret mange. Det må tænke på for univers, synes jeg. Ja. Nogen er bra på det. Personligt er det sådan bra på. Og du vil gerne være i Twilight? Nej. Det vil jeg ikke. Men på den anden side, prøv at tænke sig sådan noget som Supernatural, og bare lige at rende ud og lege med de der fede våben, og så ellers det eneste jeg tænkte på, det var bare at få en sølvklip og bare stikke ned i en vampyr, så bliver det bare til støv. Den følelse gad jeg så godt prøve. Så også det der med leve evigt, ja. Indtil vampyrhunteren kommer, og så står man, fuck. Ja. Det er spørgsmålet, om han er god eller dårlig vampyr. Han er en god eller dårlig vampyr. Det står der ikke noget om. Sådan. Det er sgu sikkert også meget. Fedt. Tror jeg. Det er det med at leve evigt. Jeg skal tilsætte det. Kill vampires, but he will die. Who in blue? I have his personal chauffeur. Begge farver. Jeg har ikke god erfaring med din bil, tror jeg. Jeg må ikke svare på det derfor. Nej, du var ikke fan af hans bil lige før, så det tænkte jeg, det kunne ikke være lidt. Jeg kan bare ikke se en skid af det der. Who has the tiniest little finger? Skal vi måle? Hvor man finger i lommerne? Mine fingre med knapperne. Jeg er ikke i tvivl. Kom nu, tryk nu på den knap, mand. Og den var der. Så hvem har? Nej, du har topkontor, det er helt sikkert.
Jeg synes, du trækker din hånd tilbage. Hvad med det? Det skal ikke. Du har også blevet stemt. Jeg ved ikke. Du har rimelig Ja, det er rimelig ens. Det er lige. Vi har noget led her, vi har noget led her. Det er sgu ikke. Den er lidt kortere. Ja, lidt kortere. Er den så ikke også lidt tyndere? Den er lidt tyndere og lidt kortere. Det var ikke noget med, det var bare mindste. Det var mindste. Er det mindste? Masse. Who would go on the next big journey to outer space? Jeg skal lave den her flip table. Ikke altid knapperne virker ordentligt. Ja, okay, det er Star Wars, det. Du var også på vej med Oculus Rift. Ja, jeg har været ude. Hvem vil jeg have som min fashion advisor? Kom nu. Ja. Nej, det siger jeg. Okay. Der var ingen tvivl. Det er dig, Jens. I don't know, man. Svært. Det er en hård en. Det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvad jeg vil vælge. Der er gode ting i det. Men det giver sig selv, man kan altid emulere nat. Det er svært at emulere det, ikke? Man kan bare lave en mørk kugle, og så bare tiny huller i, og så stille sig ind i kuglen. Nat. You win. No. Who listens to music the most? Fuck, det er svært. Ja, det er svært. Jo. Jeg skal svare op. Eller ikke. Jeg ved ikke, er det meningen, man skal finde den, eller er det lidt lige meget? Okay. Ja, Andreas, du skal. Hvor kan I se, hvem der har votet hvad? Er det det, der kommer ind i midten, eller hvad? Would you rather be tired or hungry all the time? Strike both. Jeg ved godt, hvad jeg vælger. Yep. Det er faktisk den diskussion med en kammerat i går. Hvis man er sulten hele tiden, så giver der også mulighed for at spise pisse meget hele tiden. Man skal spise. Det er helt dejligt at spise. Jeg lever allerede i det stadie med, at jeg er træt hele tiden, så det er det, jeg kender. Og det har jeg det fint med. Men det er også det der med, at du siger, at man skal spise hele tiden. Det koster ret meget som studerende. På den anden side, så tror jeg også, hvis man skal præstere et eller andet, så kan man nemmere lige over, kan man løse sig bort fra at være sulten, når man er træt, tror jeg. Jeg synes også, det er klart mere rart at være sulten, end det er at være træt, fordi hvis man er træt, så orker man ikke en skid, man ligger Når du bliver træt nok, så fucker din hjerne. Så kan du ikke foretage dig beslutninger. Ja, det kan sammen, men det gør den også, hvis du er sulten hele tiden. Det var bare følelsen af sulten. Ja, og sult, det kan man sådan... Det kan man nemt komme fra, synes jeg, hvis man er nede, når man er træt. Bliver hængende. Man. Peter, du var vist også på den trap der. Hva? Er du ikke også på trap? Jo, jeg tror. Who's the worst driver? Ja. Nå. Jeg kan bare være spurgt. I'm just kissing. Godt gældet. Hvor er den af dig, eller hvad? Hvem tror du, jeg vil røve en bank sammen med?
bare ikke rundt og spørge folk om det. Hvorfor er det altid dig, det handler om? Fordi jeg... Ej, jeg skulle have skiftet om. Nej, du bare ellers. Du er så mørk til mig. Stoler. Det er bare ellers. Det er det. Jeg tænker bare, han er så lille, han kan bare gå ind i ventilationsskak. Hvad er det, vi kalder det? Greaseman. Hvad? Greaseman, det er det, vi kalder det i Ocean's 11. Ham der, de er også en kineser, som der kan komme ind. Det er vist omløbet, eller hvad? Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede det. Jeg har bare sådan, men tjekker rundt, hvem kan jeg mest stole på i en pressesituation? Ja, tak for det! Det er nu aldrig mødt. Jeg er fandme også klar. Would you rather be the best on an instrument or in a sport? Er det i verden? Det er the best. The best in the world. Nej, bare om man er bedre til det ene, eller bedst til det ene, eller bedst til det andet. Det er et uklart spørgsmål. Var det ikke the best? Jo, the best. Enten sport det står der ikke noget om. Det står ikke in the world, det står bare the best. Der står bare, would it be the best on this, or this? Okay. Og det kan være i forhold til en anden, men det kan også være i forhold til alle andre på jorden. Det står der ikke noget om. Nej, cheers. Jeg vil stadigvæk gerne spille musik. Som den eneste. Who would Purple have as his or her butler? Altså, de to, de skal til at bo sammen. Snart. Ja. Det kunne være meget praktisk. Jeg tror, det er veldig pænt, fordi han virker så renlig og sådan noget. Renlig? It's just a feeling. Det er ikke et kæledyr. Hvorfor skal vi diskutere det, når der er et endegyldigt svar på det jo? Jeg tror, det er fordi, hvad man sådan... Vi får mulighed for at vælge om igen. Hvorfor du skal have en anden butler? Det ved jeg ikke. Just a feeling. Hvorfor vil du vælge mig? Det er praktisk. Det ved jeg ikke, fordi jeg kan godt tænke mig at holdes rundt med dig. Du skal bare have ham som din assistent. Så kunne jeg føle mig som en lille Batman. Så kunne du være... Jeg vil ikke engang have noget imod. Nej. Okay. Skal jeg også frem på det vide nu? Og så er der fejl i spørgsmålet nu. Nej, det var revote. Ja, men der manglede ordet. Ja. Butler, ja okay. Ej, bud. Who would yellow rather be camping with? Bear Grylls, please. What the fuck? Nå. Han har spejder i 7 år. Vil du være mit butler ude i skoven? Det hjælper sgu ikke altid. Jeg har ikke noget skid. Who rages the most while playing games? That's me. Yes, that's you. Nope. Hvad? I don't know. Det var Peter, jeg ville have trykket på. Det er helt for sjovt, at jeg skal høre telefoner en gang imellem. Jeg kommer til at trykke på jeres. Jeg hører telefoner rimelig tit. Så ja. Jeg valgte bare blå, fordi men jeg kunne bare se, at du trykkede hurtigt, og tænkte, han rager mig meget. Det var så til dig selv. Jeg spiller stort set ikke spil. Men hvis du bør. Okay. Nå. Er det en lysgrøn, er det en gul, eller hvad? Okay. Jamen, det er bare vinkelen på skærmen. Altså de der så, de er sorte, og den her er grøn. Nej. Det er blå, og det er gul, og det er grøn, og det er rød, og det er blå, tror jeg. Michael, er du farveblind? Nej, hvis jeg står her, så kan jeg godt se det, men når jeg står herude... Så er du farveblind, når du er derude? Det er faktisk rigtig nok. Og skærmens vinkel er nok ikke så god. Hvad? Jeg fik lov til at stemme på Peter, du. Han rager også rigtig meget. Ja, gør så. Nej, det gør du. Nej, det gør jeg. Det gør jeg. Nå, det var ikke. Would you rather be a snowman during Christmas or a lit pumpkin during Halloween? Det kan blive svært. Lige sætte sig ind i, hvordan det er at være. Probably not gonna get this one right, but... Oh, discuss! Er der nogen, der har set Frozen?
Han har også meget hyggeligt. Bare bedre lige de aktiviteter, der sker, når det er sådan. Men du bliver smadret på et tidspunkt. Det gør Græskar. Det gør Græskar. Men du har en hel krop, som sådan Nogle gange, så det med at være græskar, det er bare at få lov til at tømme hovedet for alting. Og så bare stige tomt ud i luften. Kig bare lige kostymer. That's the feeling. Upskirt. Alle de slotte piger, der kommer sådan noget. Er det sådan, at det ikke er alle græskar, der dør? De lever videre et sted. Ja. Vi lever, snemænden lever også videre. De lever bare videre i havet. Hvis vi er trygge. Ja, det er det. Og det er nu. Ja. Så vandt vi. Would you rather be a celebrity or a superhero who can't be remembered after doing something? Så det er simpelthen, om man vil være god, eller man vil være famous? Jeg skal have lavet om. Det var ikke. Gotta get that fame. Nej. Hvem vandt? Nå. Yes. Så good game. Ja. Vi vil gerne have noget konstruktiv kritik på det her, ikke også? Vi vil gerne have nogle spørgsmål. Vi har nogle spørgsmål, vi gerne vil spørge for. Jeg vil også godt stille en spørge om det, vi vil svare på. Jeg skal... Henrik, spørgsmålsspillet. Jeg skal lige have... Ja, for jeg tog til at slå flis og papir en gang. Jeg har en præmie her, så jeg skal lige høre, om jeg kan få jer to til at slå stensnak og papir lige hurtigt. Bedst ud af 3. Ja. It's never going to end. Bedst ud af 3. Nå ja. Hvad er det? Jamen, det er... Hvor har vi fået den fra, Henrik? Sponsoreret. Simpelthen. Tak. Intet mindre. Meget tomme, det her. Jo. Det kan vi godt. Nå. Så kan vi sætte op til næste runde, hvis der er nogen, der gerne vil være med til det. Må man gerne være med 2 gange? Ja, ja. Det er helt i orden. Flere jo bedre. Vi skaffer lige nogle flere participants, så der er lidt mere. Sebastian vil gerne være med. Har vi den grå? Ja. Jamen, så tror jeg, at vi er nok i hvert fald. Man skal være minimum 3, så det er fint. Og så er orange igen. Men I kender jo. Der er i hvert fald nogle af jer, der kender reglerne, så det burde være til at... Jeg er ekspert nu. Ja, det var godt. Det er godt. Jeg håber, at jeg kan holde til det. Sorry. 3 stykker. Mangler 3 eller jeg tror, vi er nok med. Vi er 5. Jeg skal du optager ikke endnu, vel? Jo. Okay, så lad mig gøre. Ja. Jeg er ikke på gammel tid her. Jeg er for gammel. Så gammel er det heller ikke. Så vidt jeg husker, er du ikke for første år længere. Det er hun heller ikke. Nej, det ser du ikke. Så I er 2 løgnere? Ja. Det kan ikke passe. Men hvis I har lyst til at gå i gang, så kan I bare holde den sorte knap inde, og så er I inde. Ja. Så faktisk har jeg ikke set dig bare rynker. Det skal nok hjælpe dig. Det er ikke, ja. Den er der. Stop. Hvem sover mest? Lige ved at spørge Maria. Nej, de er ude pitter der, ikke også? De afslører det hele. Du skal trykke på en farve.
I don't know. Judge for her. Nu var sgu et stykke til farve. Fordi vi var i gang med spillet. Nej. Jo. Men mangler 2. Nej, det må godt være 4 bare. Man kan sagtens spille til 4. Du skal trykke. Der har trykket. Tryk igen. Who's the strongest? Flex muskler. Kom så. Kan du lave den der kalkyl? Og de gør sgu godt vise der. Det var den eneste, der gad. Altså, ikke? Nu træner jeg med ham der, så alt andet det bliver urealistisk. Du skal trykke. Tryk på det store. Ja, der skal det blaves. Har du faktisk Short to ride a roller coaster or too young to buy alcohol? Undskyld. Hvad sagde du? Would you rather be too short to ride a roller coaster or too young to buy alcohol? I har ikke jeres prioriteter i orden. Nej, det synes jeg ikke. Hvad var det for noget? Man kan altid blive ældre. Man kan ikke altid blive højere. Ja, sådan har jeg det også. Det er det tryk. Heads up. Who would make the next Titanic movie? Er os? Ja. Nej, jeg skal ikke kigge på mig. Jeg hader det. Alle dem stiger på banen, hun hører. Jamen, hvad? Alle dem stiger på banen, hun hører. Hvad? Pigen, damen? Hende pigen. Pigen med det lange hår? Hende der dame med alle rynkerne. Ja. Har hun også et navn? Sara. Sara med rynkerne. Skøs. Jeg har valgt Jeppe. Fordi hun er kvinde, og ingen mand med eget syg i højt. De diskuterer, hvorfor de har valgt godt. Så det der, det er okay. Det er orange. Det er rød. Hvorfor har jeg valgt orange? Hvorfor har jeg valgt mig? Ingen mand ved sin fulde fem vil lave en ny Titanic. En mand kan ikke lave Titanic. Det er bare en mand, der lavede Titanic. Ja, jeg kan godt lide at lave film. Det er jo mest derfor, så... Du lignede også den der artsy-type. Ja. Ej, jeg er ikke artsy, men jeg kan godt lide at lave film. Og så lige den der sådan stikker ned. Nå, gør den det? Det kan godt være sød at reagere med tryk. Danke. Jokes on you. Sebastian Gul er stadigvæk ikke med. Jeg kunne godt fornemme, hvor det gik hen. Vil du hellere være bedste venner? Vil du hellere have din bedste ven af en dreng eller en pige? Hvad jeg skal vælge, uanset hvad jeg synes. Jeg ved det ikke helt. Så. Nå. Hvad kan man blive stor? Jeg skal trykke på Præcis. Jeg kan bare ikke se teksten for den der kant lige der. Which player would blue challenge for a dance battle? Så hvem du er ude for til en dance-off? I really don't know actually. Hvem så mindst I think this maybe. Så går du efter at vinde, eller går du efter at... Jeppe. It's on. Hvor skal vi danse? Det skal vi heller ikke. Så skal vi også til Thomas Helvig. Jeg sad og tænkte, du kan jo ikke udfordre mig, fordi når vi står og plejer at lave dance jamen så vil det heller ikke være smart at danse mod mig. Du ved jo, at det er en svær competition. Who would be the most fitting in an action movie as a villain? Oh yeah, der fyrer. Oh wait, jeg har trykket forkert. Goddamn godt ændre det nu, hvis kan jeg. Der fyrer. Jeg kunne ikke nå at ændre til deres fyrer. Jeg ville have valgt ham. Would you rather have free internet or always have a full glass of beer? Datalogi, nu bliver I nødt til at have priorities straight. Altså. Ja. Priorities, men... Det var svært. Interwebs. Bare for at være anderledes. Skål på det. Ja, skål. Ja. Man kan altid skål for nettet. Man kan altid drikke øl. Ja, fordi jeg har ikke fået lov til at skulle trykke endnu. Who would orange share a secret with? Altså, nu kom du her med hvem ham der nu må være rød. Jeppe. Ja, jeg ved godt, hvad det hedder. Why doesn't this work? Det var ikke helt så mange rynker. I cannot press the answer I want. Det kan være, du hellere snakke med en random. Fremmed mand. Ja. Der kalder mig rynket. Der kalder mig rynket? Ja. Det kan også være nemmere at sidde og smide... Okay, så bliver det bare fordi du er den ene. Yep. Det kan også til tider være nemmere at smide en hemmelighed i hovedet på en, man ikke ved, hvem er. Derfor man har internettet. Præcis, der kan sidde et eller andet lort afsted.
Nå, det er det Who is the oldest? Well, der er ingen tvivl. Hvorfor virker mine knapper aldrig? Nej, jeg ikke heller. It's like the worst buttons ever. Jeg håber, jeg har stået rigtigt. Ja. Hvor gammel er du? 24. Ja, det er også. Hvornår er du fødselsdag? 29. august. Så er du ældst. Men du så ældre ud. Virkelig, det er ældre ud. Det ved jeg ikke. Would you rather, jeg kunne måske også få lidt mere vil du hellere babyface, være usynlig og være i stand til at teleportere, eller vil du gerne flyve og kunne læse Der tanker? står vel teknisk set, would you rather be fly and read minds? I'll be pretty fly for a white guy. Virkelig? Ja. Hvis du var usynlig, så er du nok altid. Så du kunne aldrig nogensinde interagere med nogen. Og hvad så? Det ville være mega nederen bare. Du kan bare putte tøj på. Se, jeg har teleporteret mig selv. Men på den anden side, hvis du kan læse tanker, så kan du også bruge det til noget jo. Der er jo ikke nogen, der ser dig. Man gider bare gå og vide, at alle folk tænker, jo, nej, okay jo. det er ligesom at være på internet, det er ligesom at være på foretagen. Jeg gider det Hvor ikke. nemt tror du ikke, det er at manipulere med mennesker, hvis Det er du ved, hvad de uhyggeligt tænker engang. hele tiden? Tryk på knappen. Jeg kan stadig ikke se kan den ikke se tekst det. dernede. Who's the most likely to be very picky when it comes to food? Så hvem er mest kredsen? I literally Det har pressing jeg the hørt button. noget om, tror jeg. Tryk på den sorte knap, og den der den. Den der. Yep, just a feeling. Og så Så I vælger ham, der lige er kommet ind i spillet. Ikke, jeg spiser alt. Nej, den er, det er jo grøn. Den Og går orange er gul. Det er stadig gul. Det her det er grøn. Ja. Hvorfor har jeg valgt mig? Det er ikke gul, det der. Er det det der med stereotyper med piger? Ja, men her er det der ikke gul. Nej, jo, det er gul, det der. Det der det er heller ikke en ordentlig orange. Would you rather know when the world ends or how the world ends? Hvad skal man så trykke? Grøn eller rød? Ja. Science, motherfuckers. Madness. Madness. Who has the most secrets? Det er meget bredt. Det er bare ikke. Men farve du så? Ja, okay. Eller hvorfor er det dig? Vælger dig. Ha. Nej, Nu skal jeg diskutere, hvorfor jeg vælger mig. Female. Det er ikke en diskussion. Nej, motherfucker. Er den her ikke orange? Mænd har ikke hemmeligheder. Men den virker ikke i samme grad. What? Sådan er det bare. Det var virkelig en dårlig diskussion. Okay. Det var virkelig dårligt. Nu har Jeg har valgt gul, fordi jeg kender ham. Du kender mig ikke overhovedet. Jo, Jeg har stået bare med ham et de par går på gange. samme studie. Han er sådan en fræk lille satan, der godt får en masse hemmeligheder. Ja, prøv lige at se, hvor han ser virkelig. Kig på det der smil. Ja. Fortæl mig, han ikke ligner en med hemmeligheder. Han ser virkelig sådan lusket ud. Lusket er han. For ikke engang virkelig. I cannot press it. I pressed it. Så bukker jeg mig selv. Nå. Din var stadig god. I like the ork. Hvem har den samme smag i film som grøn? Det er ham, der gerne vil lave Titanic. I would rather not. There's only one answer to Han vil gerne lave Titanic, så... Hvorfor? Hvorfor kan man ikke Jeg kan svare? godt lide at lave film, altså. Nogen, der Jeg kan bare svare, lader eller dem. hvad? Vi forsøger. Seriously? Der er bare ingen, der har trykt lilla. Ja, jeg kan ikke trykke lidt. Så alle andre prøver også at trykke lilla. Jeg forsøgte at trykke grøn. Henrik. Hvem har samme smag som grønt? Jeg har ikke noget Men det kan du ikke. Det kan I Du må ikke trykke. sige grønt. Du må ikke sige det samme. Ja, man kan ikke. Men vi kan ikke trykke lilla. Jeg kan Jeg ikke kan heller trykke ikke trykke noget. orange, altså der er ingenting der lyder. Så jeg trykker på det hele, der skal jeg gøre. Yep. Den er død. It's utterly broken. Ja. Dårligt minuspoint og alt muligt. Så rent jeg. Sådan beta eller hvad? Ja. Han må det jo være mere tidlig alfa. alfa, når det kan stoppe med at virke. Det crasher. Jeg har en klage. Det er rigtig træls, men ikke I kan se hele skærmen nogle gange. Og er det orange og gul lige med hinanden? I nogle af står der sådan et eller andet. Here the game is not working. Eller? Er det rigtigt? Det der, det er ikke orange. Og det er der er ikke ikke question. Hvad spørgsmål er de nødt til? We have the same taste in movies. Okay.
Det er jo fordi, at vi har sådan en lille maskine dernede, den bliver overloadet, når der er for mange steder på en gang, så nogle gange så kan den op. Fix. Så skal jeg lige have til at trykke på den sorte knapper igen. Og den ende, eller? Virker det? Nej, det er... Ja. Kører de optager simpelthen det hele også. I'm alive. Sådan. Var det roulette, det var i? Og så var det... Nej, jeg skal lige. Ja. Jo. Yes. Okay, hvem har samme smag som mig? Så er den så skiftet nu. Oh, it's now blue. Blå kan ikke svare, kan. Nå, okay. Nu var jeg bare lidt tilfældig. Jeg kunne lige, jeg måtte ikke svare mig selv. Det var det, jeg ville, men det måtte jeg ikke. Det havde jeg på et tidspunkt, hvor jeg... Du skal trykke på knap. Ja, men hvor jeg ville have svaret derovre, men det kunne jeg heller ikke. Du er the best Shakespeare act in theater. Eller også så må jeg generelt bare ikke svare noget. Er du ikke det? Jeg prøver at trykke Jeg tror, det er så dele. Oh, me? Det er dig, det ser så kunstnerisk ud. Ja. To be or not to be. Nu hænger den på dig med at være kunstnerist. Du kan trykke på dig. Hvad skal jeg trykke på? Nej, du skal ikke trykke på dig. Tryk på sort igen. Tryk på any color. Hvad? Any color. Nå, okay. Der er ikke sort. Der er en any-knap, er der ikke? Easy. I know what my penis thinks. Halv fisk eller halv hest? Alle drengene vil gerne være en halv hest, ikke? Obviously. Hvorfor så bliver den mindre? Dog. Snakker jo. Men hvordan så du har 4 ben? Hvorfor Det er nemlig, man kan det hurtigt. være en halv Hvis hest? du bare er lidt pervers. Jamen, det Så alt for hvilken fisk du bliver, så bliver den sgu nok også mindre. Ja, det kommer også an på, hvad for en ende, der bliver halv fisk. Det er rigtigt. Who would you rather wear? Winter jacket during summer or short pants during winter. Ej, den er nem. Jeg ved ikke, om der gider gå og fryse. Jeg skal ikke have frostskader. Det vil jeg sgu da hellere end at Ti sidde eller og jeg svide. vil fryse end at svede. Nej, du har prøvet det før. Jeg vandt. Det var ikke... Men vi har ikke mistet de 11 første spørgsmål. Vi har ikke de tidlige resultater med, desværre. Men jeg vandt. Hvem der skal flyve? Madness. Den kommer der. Er det vores øl? Det er virkelig inden de... Er vi oppe med runden? Ja. Hvem vandt? De der har prøvet den før. Ja, den lyser midt i, så vi mangler halvdelen af scoren. Der er desværre ikke så meget, vi kan gøre. Det er ærgerligt. Må jeg stille en af jer nogle spørgsmål? Ja. Der er faktisk en ting, jeg kom i tanke om. Nu har du interviewet mig før. Men det er lidt irriterende der med, at det kun er én, der kan læse spørgsmål. Det er jo spørgsmålet uden for alle. Så interviewer du bare. De kunne bare have hele bordet som en skærm. I stedet for kun at have midten som skærm, så var hele bordet bare en rund skærm.